Så har vi fået et andet spørgsmål. Hvad er det bedste råd til en ung gut, som også gerne vil være selvstændig? Det er et af mine yndlingsspørgsmål, for det er sådan et spørgsmål, jeg får så tit i min Insta-indbakke. Men det, jeg ligesom plejer at sige, og jeg vil gerne svare så mange som muligt, jeg glipper tit at svare folk, fordi at jeg har en masse andre ting at se frem til, så derfor er det fedt, at man kan stille nogle spørgsmål. Vi kommer til at gøre det her noget oftere også, hvor at man kan komme med sine spørgsmål, og så skal vi selvfølgelig nok besvare dem så ærligt og komme med de bedste råd. Men for at komme til spørgsmålet, de bedste råd, jeg vil komme med, det er at sige, hvad er det, der interesserer dig? Du skal ikke gå all in på noget, der ikke interesserer dig. Så hvis du elsker at filme, så skal du dygtiggøre dig inden for kamera. Du skal dygtiggøre dig og finde ud af, hvordan du kan blive endnu bedre. Kig på nogle konkurrenter, se på nogen, der allerede lykkes med det i dag, og finde ud af, hvad kan du lære fra dem. For eksempel inden for ejendommen, altså det jeg har gjort, det jeg altid har interesseret mig inden for ejendommen, så derfor så elsker jeg noget inden for arbejde. Så start med at finde dig en niche, du er interesseret i. Prøv at undersøge andre, der arbejder med præcis det samme. Det kan være andre virksomheder, andre selvstændige. Og så kaste dig ud i det. Altså du skal aldrig være bleg for at starte. Alle starter et sted, det er aldrig fedt. Altså da jeg lavede Nomad Properties Instagram, der havde vi 10 følgere. Der var ikke nogen, der syntes, det var fedt. Jeg spurgte alle, hey, vil du ikke dele det? Og det var de færreste, der overhovedet gad dele det. Det var min tætteste, der gad dele det på Instagram. Fordi det var sådan lidt akavet, og det var ikke særlig fedt at skulle sidde og dele Nomad Properties Instagram. Hvad var det? Det var et firma, man ikke kendte. Men nu når vi poster reels, nu når der kommer Insta-post på det, så deler alle det. Og det er ikke noget, jeg skriver, og det er ikke noget, jeg spørger dem om. Så det viser også, hvordan man skal bare være modig, og man skal bare selv tro på sit projekt. Fordi til at starte med, der må man modstand. Så det vigtigste det er, at man tror på det, og man arbejder sig hen imod det, så skal man nok lykkes. Altså jeg er en af de personer, der tror virkelig på, at hvis man lægger timerne i det, så skal man nok lykkes på den ene eller anden måde, fordi man ved det så meget. Man har 8 timer på en dag, altså du så arbejder 10-12 timer på en dag på én ting, så skal du nok lykkes med det. Det er ligesom min filosofi inden for at være selvstændig. Altså nu har vi åbnet, jeg synes, det perfekte eksempel er, hvad jeg selv har gjort. Altså, jeg åbnede en sommerhusafdeling, fordi jeg interesserede mig i ferieboliger. Bum, det er blevet en kæmpe succes. Nu har vi 3 sælgere, der sidder der, en head of sales også, og vi har en ansvarlig 4-5 personer alene på salgsafdelingen. Rengøring, det har aldrig interesseret mig. Det skal jeg ikke sige, det har. Men det var en god in-house løsning, og derfor så begyndte det også at blive en rigtig god løsning til, så satte jeg mig ind i det, prøvede at interessere mig, ikke for rengøring, men jeg prøvede at interessere mig i, hvordan er der et marked for det? Er det prissætning? Hvad er det, man skal fokusere på? Er det kvalitet? Og fandt ligesom ud af, godt, det er ikke interessant at have et rengøringsfirma, det siger jeg ikke. Men København, der underbyder alle hinanden. Vil det ikke være fedt at prøve at starte et stort rengøringsfirma i Odense og de nærliggende byer? Det lyder ikke lige så sexet, men økonomien og kvaliteten og kunderne betaler en bedre pris. Bum, det lykkes. Så prøv at se, om du kan finde de her gaps i markedet. Prøv at se, hvad der interesserer dig, og så sæt dig for det og prøv at arbejde hen imod at få en succes. Nogle gange så opdager du også, at en af dine idéer, det ikke bliver til det, men du ender med at lave noget andet. Altså, så det kan være, at jeg interesserer mig for at åbne et firma, som jeg alligevel ikke lykkes med, fordi på vejen til at åbne det, så får jeg nogle andre idéer, og så arbejder jeg mig hen imod det. Det vil jeg sige. Nu, når du ansætter en ny medarbejder, er det så deres ekspertise eller personlighed, som du vægter højst? Jeg vil sige, det var faktisk meget sjovt, fordi lige nu så vi har lige opsagt vores kameramand, fordi at han ikke kan gå fuldtid. Det er vores fotograf, som tager billeder af vores lejligheder og sommerhus. Vi vækster så meget, at vi tilbyder ham en fuldtidsstilling. Det kunne han ikke. Så lige nu så søger vi en ny kameramand, der skal lære at tage billeder af vores sommerhus og vores lejligheder og alt vores rengøringsarbejde, alt i forbindelse med det. Så der har jeg lige lavet en story, hvor jeg siger, at jeg vægter faktisk ikke så meget erfaring. Det gør jeg overhovedet ikke. Jeg vægter, at man gerne vil det, at man har det her drive, og man kan bidrage til et godt fællesskab, fordi vores kontor, det er meget bygget på en måde, hvor det er vigtigt for mig, at man passer ind. Så for mig så er det ikke ekspertisen. Den skal nok komme. Så længe man har lysten og viljen til at gerne vil lære, så skal man nok blive dygtiggjort inden for det. Så det, der er vigtigst for mig, det er simpelthen, at man har en ordentlig personlighed, og man er et godt menneske. Det er det, jeg går allermest op i. Perfekt. Nu er det sidste hotel, vi kommer til at besøge. I takt med hotellerne og Odense Hoteller, som vi har set, så vi forhandler jo lige nu på et hotel, som ligger på Vesterbro med 38 værelser på Vesterbrogade, og det er de sidste detaljer, der skal på plads, før vi kan offentliggøre, at det ligesom bliver vores. Vi har jo ikke lagt en endelig krydsedulle, som man jo siger, men vi er meget, meget tæt på noget til enighed. Og så har vi et hotel på Vejle, som vi også er i fuld dialog med. Vi er lige blevet tilbudt hotel på Herlev, så vi kommer til løbende at besøge nogle nye hoteller, og vi kommer til at følge processen i forhandlinger, og fra forhandlinger til underskrive, fra underskrive til, at vi ikke går live, men faktisk ommøblerer det hele, møblerer det, og så går live.
Så det er jo igen det med, at vi vil gerne bygge Nomad City Hotels til det største. Det er der, hvor vi skal bruge en masse energi og tid. Det gør vi også med de andre firmaer, som sommerhus og rengøringsfirmaet. Men hotels er der, hvor vi laver den store investering, og investerer rigtig mange af pengene på væksten. Så vi kommer helt sikkert til at besøge nogle flere hoteller i fremtiden, og vi kommer helt sikkert også til at offentliggøre nogle flere snart. Og er det en af de større hoteller, eller kommer der til at være flere værelser, eller hvordan Det kommer til at være alt fra næsten 40 til 100 værelser, vil jeg sige. Det er det, vi går og forhandler efter. Så vi tager ikke rigtig noget, der er mindre end det. Altså, det skal i hvert fald give god mening, før vi gider gøre det. Bliver vi tilbudt et hotel med 200-300 værelser, siger vi også ja. Så det er bare, når mulighederne opstår, og sige ja, hvor vi får noget, der giver mening. Og hvad skal I sådan cirka af med, for ligesom at lande det her? Altså, vi ved allerede nu med Vesterbro Hotel, at vi kommer til at skulle smide lidt over 4 millioner. Så det kommer til at koste. Det er der ikke nogen hemmelighed omkring. Altså, det koster, men vi fortjener at tjene penge. Det er ikke det, jeg vil sige. Jeg vil sige, vi forventer selvfølgelig også at kunne dække den investering, vi har lavet inden for kort måneder, så vi går live. Og det er igen de investeringer, som stadig har en værdi. Det er anlægsaktiver, som ligger i firmaet. Så vi forventer kun at skulle investere en masse penge. Men der er jo også en grænse for, hvor meget vi er interesseret i at lægge. Nu er det næste spørgsmål. Hvorfor valgte du en Porsche? Det valgte jeg faktisk af nogle simple årsager. De første 3 biler, man sidder i, det var faktisk en G-Wagon. Og så havde jeg overvejet en Range Rover. Jeg har altid været interesseret i store biler. Men jeg synes Porsche, det er sådan lidt mere voksen, når jeg kommer til møder. Altså jeg vil gerne have noget, der er lidt mere klassisk. Når jeg kommer i skjorte med en Porsche og skal ud og se på et hotel, så tager man mig lidt mere seriøst. Hvis jeg kommer i en eller anden superbil, det kan jeg også godt. Altså godt dukke op i en eller anden superbil. Men der føler jeg bare ikke, at jeg bliver lige så seriøs og lige så alvorlig, kontra når jeg kommer i en det er sådan lidt mere ordentlig bil, vil jeg sige, at dukke op i, ikke? Til møder og samarbejdspartnere og sådan noget. Ja. Og hvorfor lige en SUV? Er det også noget bestemt? Jeg kan godt lide store biler. Jeg synes, det er fedt, du ved. Så jeg føler, at man laver en markering, når man sætter sig. Så når man kører igennem strået, altså nu kører jeg den vej, fordi mit kontor ligger på strået, så fylder jeg lidt. Det kan jeg godt lide. Fedt. Og har du ellers andre drømmebiler, sådan jeg går ud fra, at du måske har tænkt noget, siden du var så lille, eller et eller andet noget den stil? Jeg har altid tænkt Porsche. Men min næste sommer skal jeg have en ny bil. Og der tykker jeg faktisk lidt på sådan en superbil, fordi når jeg bliver far en dag om nogle mange år, så kommer jeg til at tage en SUV, sådan en familiebil, hvor barnet sidder om bag, og alt det klassiske, det er fedt. Men skal jeg ikke lige nå at nyde ungdommen lidt med sådan en superbil? Det har jeg tykket lidt på. Men min drømmebil har altid været sådan en stor Porsche, altså, for at være helt ærlig. Og næste spørgsmål lyder, hvad er livretten? Der er to, og det er desværre fra det, eller ikke desværre, det er fra det mellemøstlige køkken. Det ene gulmesabzi, det er en persisk ret, som er min livret. Det andet, det er tabbouleh. Det er simpelthen det arabiske køkken. Så det er begyndt at vokse på mig. Det har jeg forelsket mig i. Men det har jeg altid godt kunne lide. Så er der et bestemt sted, du tager hen for at spise noget lignende? Altså Gaza Grill, det er mit hødt. Der er jeg altid. Altså jeg kan ikke beskrive hvor mange gange jeg har været der. Men jeg elsker Gaza Grill, og alt hvad de har, det er helt fantastisk. Så. Hvordan sørger du for, at ansatte holder sig motiveret? Altså jeg tror for mig, så er det altid været vigtigt at skabe de bedste forudsætninger for mine ansatte. Så det der med, at vi har frokostordning, de får morgenmad, vi fylder kontoret op med alt det, de ønsker. Vi bestiller myslibar, vi bestiller yoghurt til morgenmad, hvis det er det, de ønsker. Til lavkagehuset med smørbrød også. Vi lavede i går en Lomax bestilling, hvor vi bestilte en masse sodavand og Red Bull, så det ene og det andet. Lige hvad folk vil have. Om fredagen har vi vin og chips. Og alle de ting, det er bund og grund. Selvfølgelig ønsker vi, at det skal være en fed arbejdsplads. Det er vigtigt for os, og specifikt vigtigt for mig. Men det er lige så meget for at motivere folk, for at de hele tiden skal yde en ekstra indsats, altså for at de skal synes, det er fedt. Og det er også den der følelse af, at man skal hele tiden give noget tilbage. Altså jeg tror, at den er der mange af de ansatte, der siger, at de tit føler, fordi vi gør så meget for dem, og de får julegaver, når det er jul, og de får... Vi prøver at skabe de bedste rammer og lave nogle fede ting. Vi bookede også Pluto, hvor vi tog alle de ansatte med ud og spille minigolf og betalt for det hele, og så var vi på restaurant Pluto, hvor vi også betalte for alt mad og drikke. Og det er det der hvor det er det mindste, vi kan gøre som arbejdsplads, hvor vi gør det fedt for dem. Så det vil jeg sige, det er at skabe de bedste forudsætninger for dine ansatte. Det er den måde, du motiverer den på, og gør, at de altid yder en ekstra indsats. Hvilken virksomhed var den første, du valgte at starte? Det var Nomad Properties. Nomad Properties, det er kerneforretning, hvor vi lejer møblerede lejligheder og fremlejer dem
til virksomheder og deres ansatte. Det var den første virksomhed, jeg startede, og så prøvede at bygge alt andet rundt omkring Nomad Properties. For der fik jeg ideen op for, at private personer, der har enormt mange private personer, de behøver ikke nødvendigvis at eje en bolig. De kan også leje en bolig, og dem kan vi også hjælpe. Så gik det op for mig, at når vi alligevel dækker ejendomssektoren, så hvorfor ikke også begynde at hjælpe private sommerhusudlejere med at udleje deres sommerhus og hjælpe dem. Så jeg startede Nomad Properties, men havde altid en bagtanke om, at jeg skulle sprede det ud, og har altid haft den tanke og idé om, at jeg skal sprede min have og hjælpe flere mennesker inden for det samme felt. Så sommerhus, det er jo stadig inden for ejendommen. Hjælpe private danskere med at udleje deres bolig, det er også inden for ejendommen. Sælge boliger, vi har også et ejendomsmæglerfirma, det er også inden for ejendommen. Og det har altid været mine tanker. Men Nomad Properties, det var den første virksomhed, også den virksomhed, der omsætter for allermest, og den virksomhed, som lige nu er den største rent koncernmæssigt. Hvor lang tid gik der, før du ligesom tænkte, okay, nu starter jeg noget helt nyt efter Nomad? Det var faktisk, der gik 6 måneder, og så tænkte jeg, okay, men hvis vi selv kan leje lejligheder med bliver om at fremleje den, hvorfor kan vi så ikke også hjælpe privatpersoner, der lejer en bolig eller ejer en bolig, med at hjælpe dem med at udleje deres bolig? Fordi der er jo rigtig mange mennesker, de har ikke forstand på det, og det man også skal huske på, det er trods alt privatpersoner. De ønsker ikke at sidde og håndtere lejekontrakter og de juridiske aspekter, de kender de ikke så meget til. Vi har en selskabsadvokat, vi kender juraen, vi har forstand på at finde den rette lejer. Vi tager altså hele pakken, samtidig så sørger vi for, at du tjener flere penge, end hvad du selv vil kunne. Og det gik der ikke så lang tid efter, at vi tænkte, fordi det er jo, vi har ikke rigtig nogen omkostninger. Selvfølgelig er vi lønkroner, men vi har ikke nogen omkostninger andet end at hjælpe dig med at udleje din bolig. Og så gik der ikke så lang tid, tror jeg, det gik 4 måneder efter, så tænkte jeg, nu kaster vi os ud i sommerhus. Vi starter med nogle leads, annoncering og skriver nogle videoer. Så tog det bare fart. Hvad arbejdede du med før Nomad, og hvad var din motivation der? Altså, jeg har jo tidligere arbejdet i Føtex og 7-Eleven på samme tid. Og der var jo min motivation, at jeg gad ikke stå bag kassen. Altså, jeg kan godt se, at jeg tjener ikke så mange penge. Jeg skulle arbejde meget for min løn, så det var det der med, at jeg blev belønnet timemæssigt. Så hvis ikke jeg mødte ind, hvis der var en årsag til, at jeg ikke kunne møde ind og arbejde, eller jeg bare gerne ville fri eller noget andet, så kunne jeg ligesom ikke få det til at hænge sammen. Men hvor jeg tænkte, okay, jeg har altid tænkt, at jeg vil gerne være selvstændig erhvervsdrivende, fordi der er enormt meget hovedpine ved at være det, og man er aldrig rigtig fri. Men samtidig så kan jeg også, nu er vi på vej, det er en onsdag, nu er vi på vej til Odense for at filme, altså jeg sad på en café tidligere, der er en eller anden frihed, så det var min motivation. For at jeg ikke skulle være så begrænset. Jeg var også kort forbi at arbejde for et børsnoteret virksomhed, hvor at igen, det er det der med, at man kan ikke selv styre sine rammer, man kan ikke selv vælge, hvornår man møder ind og hvornår man går, og man er lidt begrænset på friheden, så jeg har også altid tænkt, okay, hvis man skulle sætte op på den måde, jeg ville hellere tjene, lad os sige, at jeg kunne få en løn på 200.000 som ved hver arbejde som direktør for et firma, så har jeg altid haft en mentalitet om, at jeg vil hellere tjene 100.000 om måneden, og så have mit eget firma. Så jeg har altid haft en idé om, at jeg vil hellere tjene færre penge, men så længe det er mit eget, så er det federe. Og der er mange, der nævner det her med frihed og rejse, hvornår man vil rejse og sådan noget. Det er lidt noget pjat. Det vil sige, friheden det er mere for at bruge din tid med din tætte og bruge din tid, som du ønsker den. Så den frihed, du får ved at være selvstændig, det er, at du kan tage ud med din kæreste og spise frokost på en torsdag, hvis du vil det, i stedet for, at du skal være et sted 9-17. Hvis jeg har nogle spørgsmål, hvad som helst, så skriv det i kommentarfeltet, så tager vi det med i næste video. Tusind tak for, at I så med i den her video. Ellers så kommer der en story nogle dage før, hvor vi laver en spørgerunde på Instagram. Hvis I ikke følger mig der, så gå ud og tjek det ud. Og så glæder vi os bare til at se jer næste gang.